Hej alle nye børn i tidlig HFO på Hillerødsholmskolen. Som jeg lovede jer, så vil jeg lave en velkomstvideo til jer, hvor jeg prøver at vise jer, hvordan vores forhold er, hvor I skal være og hvilke voksne I skal være sammen med. Det er jo en lidt speciel tid, så jeg skal gøre mit bedste. Når I kommer om morgenen, så er der to veje, I kan gå ind. Den ene vej, det er her fra den store parkeringsplads, hvor I kan gå ind af den her indgang, og så skal I gå rundt i skolegården og gå ind ad indgangen af den vej. Vi har også markeret, at man kan komme ind på skolen via hovedindgangen. Men det er ikke sikkert, at den kan bruges, fordi at på Hillerødsholms Allé vil der være vejarbejde, så man måske ikke kan komme herind. Det må I lige holde øje med, ellers skal I tage den anden indgang, som jeg viste jer før, for at komme ind i skolegården. Når I kommer ind ad hovedindgangen, så kan I for eksempel se, hvis I hører til rød gruppe, at man går den her vej. Ind ad den dør, der er herinde bagved. Lige på vejen, der kan I se vinkevinduet, som er lige her. Og så kommer man videre ind. Og så er man faktisk i HFO'en i rød gruppe her. Og der har I også skiltet til rød gruppe. Og her der står vi ved indgangen til rød gruppe. Og der er det Anna og Henrik, som er pædagoger. Hvor der også hænger et skilt med alle jeres navne på dem, der hænger, der hører til i rød gruppe. Og lige her ved siden af rød gruppes indgangsskilt og dør, der er rød gruppes garderober. Og de er lige i forlængelse af indgangen, som er her i porten. Når I kommer ind i skolegården, så skal I gå over til den indgang, der hører til jeres gruppe. Så er der faktisk tre indgange. Der er en til grøn gruppe, som er derovre. Så er der en til gul gruppe, der er derovre, og helt over i hjørnet, der kan I se indgang til blå gruppe. Og lige nu der går jeg over til den grønne indgang, så I kan se, hvordan det ser ud. På døren der kan I se et skilt, og der har I også et telefonnummer, som hører til grøn gruppe for eksempel. Det står der på alle dørene, så til hver gruppe hører der et telefonnummer, og det er den her vej, man går ind og ud kun. Til hver gruppe er der et vinkevindue, fordi forældrene skal blive udenfor i skolegården. Og så skal børnene gå ind, og de bliver modtaget. Og så kan man stå og vinke til sine forældre inden fra vinkevinduet. Når I kommer på fredag, så vil vi stå ude i gården og tage imod jer. Der vil hænge sådan en fin flag ude foran indgangen, som I skal gå over til. Og her der står jeg for en grøn gruppe, og der er det Martin, som I skal være sammen med. Det er mig. Jeg hedder Martin og er tilknyttet grøn gruppe. Og jeg glæder mig vildt meget til at se jer. Og her der står jeg for en blå gruppe, og der er det Frederik, som I skal være sammen med. Hej, jeg hedder Frederik, og jeg kommer til at være koordinator på blå gruppe, og jeg kommer til at være herinde sammen med Michael. Jeg glæder mig til at se jer. Hej, hej. Og her der står I for en gul gruppes rum, og her er det Thomas. Ja, goddag. Det er mig, der er Thomas. Jeg skal have alle jer søde rare børn i gul gruppe, og vi glæder os rigtig meget, mig og Peter, til at være sammen med jer hele dagen og lave nogle spændende ting, både indenfor og udenfor. Hej, jeg hedder Peter, og jeg er i gul gruppe her på SFO. Jeg vil bare sige velkommen til. Hver gruppe har også sin egen garderobe, og der står jeres navne på med navneskilt i den farve, som den gruppe er, som I hører til. På hver grupperum er der et skilt i den farve, som gruppen er, og på skiltet, der vil jeres navne hænge. Ude på græsplænen, der kan man faktisk se tidlig HFO-rummene, fordi at der er flag i vinduerne. Det kan I se her bag ved mig. Inde i hver grupperum, der kan I se jeres køleskab. Det står her, og der er en markat på med den farve, som grupperummet er. Og der skal I sætte jeres madkasser. Vi vil jo gerne have, at I har mad til hele dagen, så hvis jeres forældre er søde og proppe maden i plastikposer og samle madpakkerne i plastikpose med navn på, så vil I gøre det meget nemmere for os alle sammen. Det var sådan lidt om, hvordan 1. maj bliver den dag, hvor I skal starte. Vi glæder os rigtig meget til at se jer. Jeg håber, at videoen har været med til at gøre det en lille smule nemmere at skulle starte op, så I kan sidde med jeres forældre og kigge på det sammen. I skal jo også vide, at vi er der, og vi også er til at få fat i.
Og hvis der er noget, så kan jeres forældre ringe til mig, eller man kan ringe til grupperummene i løbet af dagen, når man skal hente, hvis der er noget, man er i tvivl om. Så jeg håber, I får en rigtig god opstart, og jeg håber, at vi får en rigtig hyggelig tid sammen. Hej hej!